Det er sgu Flemming, der kommer. Nå, I er fritime igen? Ja. Ørene er fulde allerede. Jo. Ja. Så kender I jo proceduren. Jo. Skal du blæse alkometer først? Ja, det kan vi da godt. Hvis du gerne vil lave alt det papirarbejde. Nå, det er vel ind på. Spritkørsel i skolens bil. Er det noget, jeg skal fortælle Søndergaard? Søndergaard? Ikke Søndergaard, Flemming. Jamen, så kender I jo proceduren. Og mig og Connie, vi holder festivitas igen i weekenden. Kunne I ikke komme ud forbi og give en bedre hånd med? Jo, jo. Bare vi ikke skal servere Connys blodpølse. Nå, hvis man kan køre spritkørsel om dagen, så kan man også servere blodpølse om natten. Er det ikke rigtigt? Jo. Velbekomme. Nøgler. Og dem kan I jo få på lørdag, så. Kan vi sige, I kigger ud omkring halv otte? Halv otte. Det er godt. En god spaceretur, ikke også? Blodpølse. Jeg kan ikke klare mere om blodpølse.